Det umage fællesskab mellem Danmark, Grønland og Færøerne er udfordret. Mange grønlændere og færinger føler, at Danmark stadig har for stor indflydelse på deres samfund. Og de ser nye perspektiver. Klimaforandringer og globalisering åbner for nye handelsruter, olie, mineraler og indflydelse. I flere hundrede år havde Danmark uindskrænket magt over Grønland og Færøerne. Men trangen til selvbestemmelse har længe trængt sig på. I denne serie fortæller vi de seneste 300 års historie om mødet mellem fangerne, missionærerne, kongerne og fiskerne. Er der stadig grundlag for et fællesskab? Siden 1700-tallet havde færingerne, grønlænderne og danskerne stort set været alene om at forme deres fælles skæbne. Det ændrede sig brat i 1940. I 5 år under 2. verdenskrig var Færøerne og Grønland helt uden for den danske regeringskontrol. Visionen om selvstændighed blussede op på Færøerne, og Grønland fik en central rolle i verdenskrigen. Midtvejs mellem Nordamerika og Europa. Der fik så nogen i USA den tanke, kunne man ikke flyve fra USA til Canada, som jo var i krig sammen med britterne, fra Canada til Grønland, fra Grønland til Island, fra Island til Skotland. Og på den måde omgå det tyske forsøg på at bryde forbindelseslinjerne mellem USA og Storbritannien. Der var bare et hop på den rute, der manglede. Der var ikke nogen lufthavne i Grønland. USA havde brug for Grønland. Danmark var sat ud af spillet af tyskerne, men så greb en modig dansk diplomat chancen. Skæbnen ville, at ved Danmarks besættelse af Tyskland i april 1940, der var vores gesandt, altså datidens betegnelse for en ambassadør, i Washington, en diplomat, der hed Henrik Kaufmann. Og han kom til at spille en stor rolle, fordi han tog en række initiativer af egen drift og udenom regeringen i København under besættelsen. Kaufmann tilbød en uortodoks fortolkning af sin egen rolle. Jeg er den ægte repræsentant for det frie Danmark. Den regering, der nu sidder i København, den er ufri. Den er tyskernes gissel. Den frie vilje, det er mig. Kaufmanns tilbud gjorde diskussionen om Grønland meget nemmere, og amerikanerne sagde straks ja tak. I urged him to see President Franklin Roosevelt as soon as possible and arranged such a meeting which took place within a few hours. Hastværket handlede om Grønland. I 1940 galt det om at få de amerikanske krigsfly til Europa så hurtigt som muligt. Der indledtes jo The Battle of Britain. Det vældige slag, om tyskerne kunne smadre Storbritannien. For amerikanerne, og især for præsident Roosevelt, der blev det fuldstændig afgørende, at briterne ikke faldt. Den 9. april 1941 indgik Danmarks gesandt en aftale med amerikanerne. Den første signatur på traktaten, de forenede staters udenrigsminister, Cordell Hull. Den anden, den kongelige danske gesandt i Washington, Henrik Kaufmann. Og det er den aftale, som altså giver USA ret til at etablere luftbaser i Grønland. Og i virkeligheden overtage ansvaret for Grønlands forsvar. Det er jo et fuldstændigt chok. Tyskerne tvang naturligvis regeringen i København til at behandle Kaufmann som landsforræder. Regeringen måtte kalde ham hjem, samtidig med at den nedlagde protest mod traktaten. Da Kaufmann nægtede at adlyde, blev han afskediget, og den 17. april 1941 blev der ved Københavns byret rejst sigtelse for landsforræderi mod Kaufmann. Regeringens reaktion på traktaten var bestyrtelse. Men amerikanerne ser jo demokratisk modsat på det. I virkeligheden anerkender de Kaufmann som en slags enmands eksilregering.
Og det allervigtigste asset, Kaufmann har, det er Grønland. Samtidig var krigen nået til Færøerne. Danmark var besat, men det var Færøerne ikke. Ikke af tyskerne i hvert fald. De venligsindede englændere kom først. Allerede den 12. april 1940 dukkede de første britiske soldater op. Der kom en cruiser, og den kom ind og er ankret op på reden, og så kom der to ombygde travlere. Men jeg husker den dag, de kom i land her. Det var en elite, den engelske her. Vi havde aldrig set en soldat før, ved du, med oppakning og riffel og bajonet. Jeg var oppe på kajen, da de lagde til. Al forbindelse og forsyninger fra Danmark var afbrudt af tyskerne. Der kom ingen mad, brændstof, varer fra Danmark af nogen art. Færingerne søgte en løsning hos briterne. Med det samme som vi blev besat, så blev der sendt en lagtingsdelegation ned til London for at tale med de engelske myndigheder om vores forsyninger til Færøerne. Og der fik de løfte om, at hvis vi leverede fisk til dem, og de leverede, men det blev sådan en slags change for change. Byttehandlen indledte et opsving, som de fattige færinger aldrig havde set mage til. Briternes egne fiskefartøjer var bygget om til krigsskibe, så færingernes fisk var i tårnhøj kurs hos briterne. Mine onkler og sådan noget, der rejste til England og solgte fisk, de kom hjem med møbler til deres huse, de her store, tunge engelske møbler, som var moderne i 40'erne, og silkestrømper og stof og kjoler og sådan noget. Penge, ja, det var der. Massevis af penge. Min svigerfar, han sejlede under hele krigen med sit eget skib. Der boede han. Han var 12 dage fra det, han tog fra Strente, til han var tilbage igen. Han havde solgt for 12.000 på ham. Forfærdelig mange af de fuske fiskekutter, som kom til Færøerne under krigen, de havde en bilstående på dækket, som en second hand. En bil. Min far købte en Ford Prefect. Det var den første bil, han havde. Grønlands betydning voksede dag for dag. Amerikanerne byggede nye lufthavne, der fungerede som USA's trædesten direkte ind i krigens inferno. I sommeren 1942 tog man fat på Operation Bolero, overførselen af den 8. amerikanske luftflåde. Nu var der ikke længere udelukkende tale om overførsel af fly, som England havde købt i USA. Amerika var kommet med i krigen og begyndt at honorere sine forpligtelser i Europa. Lufthavnene i Sydgrønland fik jo en meget betydelig rolle under krigen, fordi det, som var formålet med dem, nemlig at kunne flyve amerikanske jagerfly og mellemdistancefly over til briterne, det blev jo virkelighed. Så det var en afgørende vending i krigen. I april 1943 genåbnedes Grønlandsruten. De tekniske forhold var nu forbedret betydeligt. I sommerens løb overførte man mere end 3.000 maskiner. Tagsprocenten var nede på 1,14. Den tekniske tjeneste udbyggedes, så pladserne også kunne anvendes i vintermånederne. Og i 1944 overførte ca. 6.000 fly via de grønlandske baser. Al transport til Grønland fra de danske varelager var afbrudt af tyskerne, men det gjorde ikke noget. Amerikanerne sikrede forsyninger til Grønland under hele krigen, så ingen led nød. Og dette er det kajanlæg, som i krigsårene anvendtes som udgangspunkt for forsyningerne til Grønland. Herfra begyndte allerede i sommeren 1940 forsyninger af friske fødevarer at strømme til Grønland. I New York lod Henrik Kaufmann oprette en dansk-amerikansk grønlandskommission til at overtage en del af de funktioner,
som Kongelig Grønlandske Handel i København ufrivilligt havde måtte give afkald på. Betalingen til amerikanerne blev hentet lige op af den grønlandske undergrund. I Sydgrønland ved Ivitut fandtes jo verdens eneste åbne kryolitbrud. Det fik pludselig en kolossal betydning under krigen, fordi det, som man jo især bruger kryolit til, er i den kemiske proces, hvor igennem man laver aluminium. Og derfor er kryolit meget vigtigt for flyproduktion. Og dermed blev Grønlands eksport af kryolit både meget værdifuld, men også et meget vigtigt strategisk faktor. Minen betød så meget for Grønlands overlevelse, så uden den, så kunne man forestille sig, at der havde været ingen penge at købe varer for eksempel. Man havde ikke noget at forhandle med. Man havde ikke nogen penge at købe ting for overhovedet. På Færøerne opstod der tætte forbindelser mellem de britiske soldater og færingerne. Da de var flest, talte briterne 8.000 mand. Det var mange i et samfund med kun 27.000 indbyggere. Englænderne fyldte mere end danskerne. Danskerne, der var her, det har været nogle præster, det har været embedsmænd her i Torshavn og lidt forretningsfolk. Men de her engelske soldater, det var virkelig massivt. Det var jo mange tusind. Altså bare på Vågø var der jo 3-4.000, hvis nok, da det var flest. Mange af de britiske soldater var hentet fra det skotske højland. Man gættede korrekt, at skotterne ville falde godt i spænd. Den her gentleman-agtige måde at være sammen med kvinder på, at holde døre og være galanter og sådan nogle ting, det var noget helt nyt. Det ejede de færøske mænd ikke. Og det skabte en masse frustrationer, jalousi selvfølgelig, og de kvinder, der gik i byen med engelske mænd og blev kærester med dem og sådan noget, de blev uleset af mange. De galante soldater øvede sig i bakkerne, og deres pudsige stålbarakker blev en del af hverdagen. Det blik, det man var forfærdeligt koldt på, der var en kakkelovn, der stod midt i. Jeg tror, der er kun en tilbage i Torshavn. Og den ligger lige ved Simon, der var min datter bor. Britterne krævede, at de færøske fiskere sejlede under færøsk flag, hvis de ville sælge fisk i England. Dannebrog duede ikke. Danmark var jo besat af tyskerne. For første gang sejlede færingerne under eget flag, også af frygt for den tyske flåde. Vi stod over for tyske fly og tyske undervandsbåde. De måtte have et andet mærke, som sagde, at vi er ikke danske. I Grønland strømmede det også til med nye ansigter under krigen, og kun få af dem var danskere. Under krigen, der åbnes jo verden for Grønland, meget mere end det sker for Danmark. Pludselig er det jo fra USA, forsyningerne kommer. Pludselig åbner amerikanerne et konsulat i Godthåb. Det samme gør kanadierne. Pludselig kommer der en strøm af udlændinge, og der kommer en helt anden bevidsthed, også blandt de grønlandske politikere, om at Grønland er slet ikke kanten af verden. Det er en del af verden. Grønland var dog stadig en del af det danske kongerige, og landsfoden, der senere steg i graderne i København, forsøgte at bevare afstanden mellem amerikanere og grønlændere. Vi rådede dem til, hvor de skulle lægge deres baser. Vi kendte jo landet, der vidste, hvor der kunne være tale om at anlægge flyvepladser. Og vi aftalte først og fremmest med dem, at de skulle lægges på ubeboede områder, hvor der var langt til bebyggelse. Grønland er jo stort, der er store ubeboede områder, så vi kunne nemt finde nogle gode pladser til dem. Og vi aftalte, at deres baser skulle være isoleret fra det øvrige Grønland. Grønlænderne ville gerne kontakten, amerikanerne ville gerne kontakten, men den danske administration synes det var en dårlig idé, fordi man så det som samfundsnedbrydende. En meget sjov situation er en diskussion om det skadelige i at vise amerikanske cowboyfilm.
Der går diskussionen på, at grønlænderne kunne måske godt identificere sig med de indianer, der var fjendebilledet i de her cowboyfilm. Så man indfører det, at man imellem pauserne har en, der stiller sig op og forklarer, at det er en helt anden tilgang, Danmark har. Hverdagslivet og forbrugsmønstret ændredes radikalt. Daglig og slet til tøs, at der er man meget studeret på. Så kunne der besøge nigeret og ærsigen om mig. I nødt du med søs og sol. Der er man ikke. Hvis jeg er bare et slår radio, så synes jeg med den. Der er man ikke om kontra Vesteren. Du sagde jo ikke til, at der er meget til mig. Er noget, du har et hjerte mig. Rinder ikke, du sagde, at det er ikke til mig. For den grønlandske befolkning bliver dette møde med USA jo både et møde med en helt andet land, en modernitet, en dynamik, som er radikalt anderledes end den, de har været vant til via Grønlands styrelse i København. Og det kommer selvfølgelig til at skabe et kolossalt stærkt indtryk i Grønland at møde den moderne verden på den måde, så direkte og med en så voldsom kulturimpact. På Færøerne voksede selvstændighedstrangen. Kontakten til København var afbrudt, og det fik konsekvenser. Folkeflokken. Den slog på et forslag om, at nu er Danmark besat. Det vil sige, at nu har vi ingen regering på Færøerne. Og nu går magten på Færøerne til det færøske folk. Dagen efter tyskernes besættelse af Danmark, vil den danske amtmand på Færøerne udsende et opråb til alle færinger. Men her er så alle de rettelser, de færøske politikere forlangte. Det lykkedes aldrig at blive enige om et fælles budskab. Amtmanden Carlo Hilbert, Danmarks øverste repræsentant på øerne, var hårdt presset. Også hans danske flag blev antastet. Færinger har en underlig sport. Den går ud på at skære amtmandens flagline ned. Og men så til sidst blev han så ked af det her. Når så tog han begge dinerne, som flagstangen skal i, ind på sin altan og ind i sit soveværelse, hvor han bandt den til et eller andet, måske en radiator eller sådan lignende, det ved jeg ikke. Og derfor så kunne han hejse flaget, du ved, men der kom det hænge lidt skæft, du ved. I 1943 stod selvstyrefolkene til at få flertal i lagtinget. Amtmanden bad i al hemmelighed briterne om hjælp. Briterne havde før overvejet at deportere lederen af folkeflokken, Thorstein Petersen. I de interne notater i London blev selvstyrefolkene betegnet som ekstreme. Englænderne troede med at behandle færingerne som rebels, altså oprørere, hvis de forsøgte at løsrive sig fra Danmark. I Grønland var Danmarks autoritet ikke på samme måde udfordret. For mange var afstanden til danskerne stadig næsten lige så stor som nysgerrigheden. Nu er der så sup. Det er meget på. Rationen til at der kan når der er så til kun der er så til tappe. Når kun der så, når det til bil der så. At der kan når der er så for at så en meget til sin nå besvarsen at du. Besvarsen er sådan at så Anattafim akoyfu sakangana tamang durangwatsin tosolum atil kam
kanslas semaning tamang anariat anariat to ta kunat kanumata kasuna ana ana kalakbat sakta. Fra godt håb blev der 2 år inde i krigen for første gang sendt radio til hele Grønland. For første gang nogensinde var alle grønlændere på samme bølgelængde. Der er kun nogle lægen længe at sige 1942 grad i radioaviser Kallerborg, men nu er det tændigt. Der er man ikke kunnet radio, du sikkert se sådan nok, alt er til på. Amma, der er man til så så finde på sig med Nordafrika med Sovjetunionen med Frankrig med alt andet. Der kom nyt fra mange kanter. I de danske fragtskibes fravær var det nu grønlandske skibere, der bragte varer og informationer rundt. Om jeg så at så Asia, om jeg så at sådan noget, der man kan slå engelsk op på. Apo tämä niin kutsui maka kädellä inuiettut, että se muuttui siinä, että sieltä tuossa loppuin maka. De grønlandske politikere, der før havde haft et landsråd i nord og et i syd, samledes for første gang i et grønlandsk parlament. Det var kun rådgivende over for de danske myndigheder, men vigtigt. Jeg tror, det, at man holder fælles møder for landsrådene, det også gør, at man får den der følelse af, at man er en enhed. At grønlændere kunne få adgang til at lede landet. De kunne få adgang til uddannelse og kontakt med omverdenen. Så den nye tid bliver født under krigen. Færingerne tjente stadig flere penge på at sende fisk til England, men det var farlig forretning. Tyske ubåde angreb de færøske fiskeskibere, og tyske fly bombede på Færøerne. De satte deres liv til. De satte deres liv ind. Det var livet som indsats. Det lille færøske folk satte flere liv til under krigen end nogen anden nation, relativt set. 25 skibe med i alt 130 mænd gik ned. Det største enkelttab var på kutteren Nutjaberg. Der var der mange mand med. Der var 30 mand med. Det 31 og 32 der omkring. Og den blev torpederet af en tysk ubåd ved Vestmanøerne på Island. Og alle sammen gik bort. Der kom ingen mand levende fra det. Tyskerne trængte sig på i hele Nordatlanten. I 1942 gik nazistiske tropper i land i Østgrønland. Tyskerne gjorde det, at de sejlede op i dybeste hemmelighed og landsatte folk og materiel, så tyskerne kunne oprette deres egne vejrstationer i Nordøstgrønland. Oplysninger om vejret i Nordatlanten var livsvigtige for Hitlers flåde. Landsfod Eske Brun oprettede som modtræk en dansk-grønlandsk ledet patrulje. Og en dag, tæt ved den tyske vejrstation, der var godt gemt i sneen, stod en ung dansk kaptajn pludselig over for en overrasket tysk soldat. Det viste sig, at det var chefen fra stationen, løjtnant Sacker, tysker naturligvis. Nu havde jeg jo den fordel, at han ikke kom helt uventet over mig, så da han pludselig stod over for mig en 2-3 meters afstand, så tror jeg nok, det var ham, der var mest overrasket. Og jeg bad jo Sacker om at række hænderne i vejret og komme om bag stenen, men han stod som forstenet. Og i det øjeblik, han kaster sin riffel væk, så var hans hånd jo til baglommen, og så lyder der en salve. Så han altså hele tiden haft det hensigt og en fælder til mig, mens jeg var uopmærksom. Nå, men jeg... Han ramte i hvert fald ikke, men jeg ramte med min salve kort efter, han styrte sig. Hen mod krigens slutning fik den dansk-grønlandske slædepatrulje hjælp af amerikanerne. With Uncle Sam's Arctic Patrol only a few hundred miles from the North Pole, searching for Nazi weather stations along Greenland's iceberg-guarded shores,
in the gathering Arctic darkness, the Germans surrender. Fourth Nazi outpost in Greenland captured within a year, plus high-powered radio equipment, weather instruments, food and ammunition. I foråret 1945 var krigen i Europa forbi. Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Danmarks befrielse blev fejret, også i Nordatlanten. Så sådan er så armet, hvor man nu er Kaya at jeg siger slag på den gruppe nærte med sådan et galleriet og nærte sig. En af slag er nærte og den mærke jo en mig hos det her. Jeg kagte det her i landet. En næp, en nækkette. På hos sangen nu andes. Det er altså min story der. Danmark var frit igen. Det var om eftermiddagen, at vi fik det at vide her på færgerne. Der var almindelig glæde. Selvfølgelig var det glæde over Danmark. For du ved, de fleste havde familie i Danmark, og nu kunne de få blive samlet igen med deres kære her på færgerne. Ligesom. 5 års adskillelse havde forandret forholdet mellem Danmark og øerne i Nordatlanten. Der var ingen vej tilbage til det gamle. Du skal huske på, at da krigen var forbi, der ejede vi en penge i London, eller i England. Vi havde 3 millioner pund i England. Før krigen, der var al handel med Færøerne over København. Nu har vi været tvungne til at handle med England. Og vi har lært, at der er en verden udenfor. Færøerne og Grønland var rykket ind i en ny tid. Dilemmaet var, at ikke alle forstod forandringernes omfang. Der er altså meget lidt forståelse i København af, at det Grønland, der kommer ud af krigen, er ikke bare anderledes ved, at der pludselig er amerikanske baser og amerikansk tilstedeværelse, men det er også anderledes ved, at den grønlandske befolkning og de grønlandske politikere pludselig har mødt og forstået verden på en måde, som i mange henseender er meget længere fremme end i kollegerne i København. Den danske mentalitet omkring Grønland er helt ude af trit med den grønlandske virkelighed.